Jeg vil nu gennemgå diverse aspekter ved Java RMI, og jeg vil bruge et eksempel med banken, som jeg har brugt før. Og lad mig lige vise det eksempel, som jeg bruger her. Vi har 3 forskellige lag. View, som er GUI'en, Control, som er logikken, og Model, som indeholder vores data. View-laget er ikke så interessant. Der er 2 klasser, der tager sig af forskellige aspekter af interaktion med brugeren. Kontrollaget har vi kun en enkelt klasse. Det her logikken ligger, og der er forskellige actions, som for eksempel det at lave en ny bruger, eller logge ind i systemet, eller forskellige ting. Det kommer vi tilbage til. Så har vi modellaget, der er noget rigere. Man kan sige, at vi har umiddelbart 3 vigtige klasser. Der er banken. Banker har et antal kunder, og kunder har et antal kontorer. Lad os lige, bare lige for en god ordens skyld, lige kigge hurtigt på arkitekturen her. Så lad os se her. Så vi har her vi har et øverste GUI-lag her. Og det er egentlig ikke interesseret i at vise bare så mange detaljer om. Og så har vi vores her control, hvor vi har lad os lige se, det var den her klasse af bank controller, så den har vi her. Bank controller, og det er ligesom den der laver mig der arbejder her. Den har vi fat i fra GUI-laget her. Endelig så er der det her lag her, det vi kalder modellaget. Og der har vi så for eksempel en bank. Og og den har faktisk et interface. I bank. Og en bank. En bank har et antal kunder, som vi repræsenterer ved iCustomer. Og iCustomer, det er den er implementeret af customer-klassen. Og customers har et antal af kontorer, som vi har med klassen her. Vi bemærker, at vi pænt bruger interface over det hele her, til at give maksimal afkobling i forhold til implementation, som det er så klassen account her. Bemærk også, at vi identificerer vores kunder ved hjælp af og der er lige præcis en af det vi kalder en credential, altså sådan noget der identificerer, det er så et navn og ID, som er implementeret af klassen credential. Så det er sådan her systemet ser ud.
som vi har nu. Og den måde, det virker på, er, at bankcontrolleren her har fat i den har fat i godt. Den har fat i sådan en iBank her. Så GUI'en tager fat i bankcontrolleren, og bankcontrolleren kan kalde videre ned på banken igennem det her system. Vi vil nu gerne lave en distribueret applikation ud af det her. Og det kan man gøre på mange forskellige måder. Vi vil gerne have en sådan client-server-model. Så hvis vi lige tegner en lille smule med her, så vil vi gerne have, jeg tror godt lige vi kan have plads til her, så vil vi gerne have en bankserver, og så et antal klienter her. Og jeg vil gerne have, at og det er så skal jeg selv have et GUI-lagene, de ligger i banken, og modellag, det er det, der indeholder bankens tilstand. Så det vil vi gerne have liggende på vores server her, og det er så vores server. Og det er en client her. Og client. Det skal selvfølgelig ligge på serveren her. Men vi har så et lidt åbent spørgsmål, hvordan vi gerne vil gøre med bankcontrolleren her. Og der har vi, man kan lægge det, man kunne i princippet også godt have valgt og måske endda at dele op på en helt anden måde. Vi behøver ikke følge præcis den lagdeling, man har i systemet. Men i det her tilfælde, der følger vi jo bare lagdelingen. Det er en simpel måde at gøre det på. Og hvis nu vi helt primitivt, eller helt simpelt kigger på det her, så kan vi lave det, vi kalder en tynd klient eller en tyk klient. En tynd klient, så har vi kun GUI'en kørende på klienten, og så har vi hele resten af det på serveren. Eller vi kan lave en lidt mere tyk klient, så har vi for eksempel controlleren med logikken, der kan træffe nogle beslutninger, også kørende på klienten. Og det er umiddelbart det, der giver bedst mening. Så jeg lige tegner en bølgestreg igennem her. Så er det for at minde os selv om, at det er her, vi gerne vil lægge distributionen. Jeg tegner lige ind til bølgestregen, for at vi husker, at den er vigtig. Så det må være nok. Bankcontrolleren kører på klienten, og banken her kører på serveren. Så vi skal så overveje, vi kan se, at bankcontrolleren skal så selvfølgelig have fat i bankobjektet på en eller anden måde, så den skal vi nok gøre til et, og det er Java RMI, vi arbejder med, så vi skal nok gøre den her til et serverobjekt. Så den får lige en stjerne her. Fordi den skal vi gøre til et serverobjekt. Men lad os lige gå hen og kigge på koden. Lad os kigge på bankcontrolleren. Det er den, vi gerne vil have kørende på vores GUI. Lad os se, jamen den har en bank, som den i det her tilfælde opretter som et objekt, men hvis den kører på en server, så skal man selvfølgelig slå det op fra serveren i stedet for. Så det skal være et serverobjekt. Så har vi noget med create her, der kalder den add customer med en credential. Så credential-klassen skal altså, hvis vi lige går tilbage her, det der sker, er, at vi laver et credential-objekt heroppe. Så hvis jeg lige skulle tegne det ind her, så kunne man jo tegne sådan her. Instantiate, eller create kan man så også kalde det. Men den laver i hvert fald sådan nogle der. Så det der sker er, at vi laver credential-objekter her på det, der skal være vores klient. Og så kalder vi et noget på banken med det. Så sådan et credential-objekt, det skal i hvert fald kunne sendes over netværket. Så det får lige en stjerne også. Hvis nu vi har login, så kan vi se, når vi laver login, så beder vi banken om, hvilken kunde er det. Så customer-objektet skal vi også kunne sende over netværket her. Det bruges i bankcontrolleren. Og det er selvfølgelig igennem alt det her, det er lavet på den måde, det foregår igennem interfaces, men nu sætter jeg lige stjernerne her på. Jeg burde måske sætte dem på
interfacen. Og nu putter jeg dem på klasserne her. Og hvis vi kører videre ned, så er der noget med her, at for en given kunde, så skal vi kunne gøre noget med alle hans kontorer. Så kontorer, det skal også kunne sendes over netværket. Så det er faktisk alt det. Det er så også fordi det er sådan en lille simpel applikation her, men man kan sige, alt det, som vi har liggende hernede, har vi brug for at kunne sende frem og tilbage over netværket imellem klient og server, fordi bankcontrolleren, som kører på klienten, benytter sig af alle de her forskellige ting, der ligger i vores model. Der kunne sagtens have været meget mere i modellen. Lad os nu sige, at der nedenunder modellen her havde været noget, et lag her. Det kunne for eksempel have været noget med noget persistens. Det er ikke noget, som vi har inde i programmet her. Det vil nok typisk være noget, som de her enkelte klasser selv havde fat i, og det vil vi ikke se op i bankcontrolleren. Så det vil ikke være noget, vi tog med. Det vil blive på serveren, det vil aldrig ryge med over på klienten. Det vil nok heller ikke give mening. Okay, vi bruger Java RMI. Så banken skulle være et serverobjekt. Så har vi vores kunde og vores kontor. Vi skal finde ud af, om de skal være serverobjekter eller serialiserbare objekter. Serverobjekter er sådan nogle proxyer, der er til stede, stedfortræder for et faktisk objekt, der ligger på serveren, eller det skal være serialiserbart, så vi kopierer dem. Rent praktisk, hvis det er noget, man har brug for, og at der, eller vi kan lige kigge på dem. Der er nogle forskellige ting, man har brug for at tænke over, så lad os kigge på banken. Banken har tilstand i form af kunder, og vi kunne nok godt tilføje nye kunder. Så den skal selvfølgelig være et serverobjekt, der bliver liggende på serveren. Og her der gør vi ikke noget smart med at prøve at sende ting frem og tilbage eller sådan noget, og lave sådan en form for commit eller sådan noget. Customer, den har en liste af kontorer, og man kan tilføje nye kontorer, så den kan selvfølgelig også ændre sig. Og en konto, jamen der har man en balance i den penge, som man kan ændre, så den skal selvfølgelig også ligge på serveren. De har alle sammen tilstand, der ligger på serveren her. Credentials, de ændrer sig faktisk ikke efter de bliver lavet. Der er private name og private ID, så den kan vi enten have liggende som serverobjekt, eller kopiere som et serialiserbart objekt. Og så vil man typisk vælge at gøre det serialiserbart, fordi det er som regel det mest effektive. Desuden så er der en ting, der er vigtigt at lægge mærke til her. Det er noget, der er lidt en finurlig detalje, men vi bruger faktisk credentials som nøgle her i banken. Det betyder to ting. For det første, så skal vi være sikre på, at der er en ordentlig equals og hashcode metode i klassen, ellers så virker det ikke. Og for det andet, så virker equals og hashcode ikke særlig godt med serverobjekter med Java RMI. Så hvis credential var et serverobjekt, så ville det ikke virke særlig godt det her. Det kunne godt virke, men det bliver ret kompliceret at finde ud af. Det er noget, jeg gerne vil snakke om til timerne, men det tager vi ikke nu her. Det er bare et faresignal, så skal man passe på. Det kan let gå galt. Og den måde, det kan gå galt på, er, hvis der er forskellige credential objekter, der er oprettet på forskellige computere, men som har samme navn og ID, så vil den ikke se dem som ens. Den ser dem kun som ens, hvis de stammer fra samme computer, hvis man laver det som serverobjekt. Men lad os lige kigge ind i credential-klassen her. Jeg vil egentlig have tænkt, at vi skulle have brugt interfacet her. Fordi jeg har jo et interface til det. Det retter vi lige med det samme. Så, undskyld, der var lige en lille fejl her. Så. Vi bruger interfacet over det hele, som det er god stil. Men lad os kigge ned i implementationen. Den har to ret komplicerede hashcode og equals metoder. Det er dem, jeg har lavet i Eclipse ved at trykke source, generate hashcode equals. Jeg er sikker på, at NetBeans skal det samme. Det var sandt nok på at sammenligne, hvad de to forskellige idéer laver. Det er overraskende kompliceret, det der kommer ud af det, men det er faktisk det, der skal til for at lave dem korrekte, således at det udgør en ekvivalensklasse.
Men det er noget, vi tager til timerne også. Foreløbig så kan I se, at det kan være ret svært at skrive dem korrekt, når man skriver dem i hånden. Og det kan være en god idé at bruge ideen til at generere dem med. Men lad os komme tilbage til vores udfordring her. Vi vil gerne have således, at bank og customer account er serverobjekter. Så den skal være en, eller det skal være proxyer. For lige P for proxy, P for proxy, P for proxy, så de ligger på serveren, bliver stedfortræder, og credentials skal være serialiserbart. Okay. Og det er selvfølgelig noget, som bankkontrolleren skal bruge derfra. Så lad os starte med at gøre dem til proxy-objekter og credentials til serialiserbart. For at gøre noget til et proxy-objekt, så skal den extends unicast remote object, og dens interface skal være et remote interface. Sådan. Og den skal have throws remote exception. Det er det, der skal til. Nu er den blevet til en server. Den er ikke lige tilgængelig af netværket nu. Der mangler vi lige de sidste små detaljer. Remote exception. Sådan. Så. Og nu kan vi se, at der kommer fejl i bankkontrolleren, fordi nu lige pludselig så kan der ske netværksfejl, når bankkontrolleren kører. Og derfor det har vi ikke lavet nogen håndtering af endnu. Det kommer. Så kan vi tage kontoen. Den skal også være extends unicast remote object. Sådan. Den implementerer vi, og det skal vi lige have kaldt til super. Der er det, når man laver et et unicast remote object, så kan der komme en exception ud af det. Og den har en konstruktor uden argumenter, og det er den, der kan lave en exception. Så det er vi selvfølgelig nødt til at have med her. Men det hjælper Java Systems også jo fint med. Og så har vi extends remote, som vi skal have på alle interfaces, altså tæller det ikke. Eller på alle serverobjekter skal have extends remote. Sådan. Godt. Så har vi, udover den, så har vi også vores customer. Den skulle også være en server. Et proxy object. Sådan. Og der har vi det samme problem. Så. Og vi putter remote. Her er det fint at lade den smide exceptions tilbage. Godt. Sådan. Undskyld, der var lige en forstyrrelse her. Så det vi gør her, det er, at der kan komme exceptions. For eksempel når vi laver et account-objekt, og vi får at de her remote exceptions, de kommer ligesom ud rundt omkring. Der kan ske netværksfejl, fordi det nu er et netværkssystem, vi arbejder med. Og problemet er også nu her, at nu har vi så tilføjet throws remote exception på add account. Det passer så ikke med, hvad vi har oppe i interfacet her. Og det er så fordi, vi ikke har lavet det til et remote interface endnu. Det skal vi have lavet også. Så det ser vi extends remote. Og throws remote exception og throws remote exception. Og der var jeg allerede kommet på her. Sådan. Godt. Og så skal vi se, hvad der er med banken her. Og den kan også give en remote exception. Og der er forskellige måder at håndtere det på. Man kan også vælge at håndtere dem lokalt. Men lige for at vi der lader det her remote exception propagere, fordi vi vil faktisk gerne kunne sige på klienten, når der går noget galt.
Hvis det var et større, mere arrangeret system, kan også være, at man gerne vil ja, den siger, at vi vil gerne have en constructor. Godt, det gør vi. Det er det her. Ja. Ligesom den anden, så har vi igen det her, fordi når vi laver et serverobjekt, så kan der ske netværksfejl. Fordi det sker, der at den prøver at oprette et, den bruger TCP-socket, så den opretter en server-socket, når man laver objektet, og derfor kan der selvfølgelig ske en fejl. Lad os se, hvad vi ellers har her. Nå ja, den her, den kører hen over netværket. Så den kan også lave en remote exception. Bemærk hvordan, nu har vi for eksempel den her accrue interest her, som er i banken. Så det er så en operation, som så i det her tilfælde ved vi jo faktisk, at den ville køre hen over, den kører ikke hen over netværket, den her, men fordi vi bruger interfacet her, så kan vi ikke helt se forskel på det. Vi kan også godt have lavet om i det, så vi kunne have fået fat i objekterne uden interfacet, og det vil svare til, at man arbejder lokalt. Så interfacet, det bliver så det, vi bruger, når vi arbejder remote, og hvis vi vil arbejde lokalt, så vil vi bruge objektet direkte. Og man kan også strukturere det på andre måder. Men lad os arbejde os opad. Nu har vi så alle steder i vores bankcontroller her, som jeg så kører på GUI'en. Der kan der komme fejl. Og i det hele taget, så mangler vi jo også en måde at starte vores server på her. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil tage om det i stedet for modellen, så er det her jo vores server nu her. Vi skal kalde den. Godt. Og lige nu, der kan vi jo ikke, bankklassen her, den er der jo bare. Vi har ikke nogen serverfunktionalitet, så lad os lave en bankserver. Vi vil have en bankserverklasse, og den skal have en main-metode. Sådan. Og så siger vi bank BLE new bank. Sådan. Det er vores bankobjekt, som vi har i serveren her. Og jeg tror, det er fordi, der kan være. Nu tænker jeg faktisk, her kan vi kan bare smide throws på, og så vil vi få alle exceptions ud. Men nu vi kunne måske være sådan, at prøve at håndtere fejlen her. Så det der sker her, det er, så vil vi så sige, jamen, system er println network error. Den er fejl. Throw new error. Server terminated. Sådan. Så laver vi, når vi printer i hvert fald ud, der skal ikke noget galt, og så terminerer vi serveren her. Hvis der går noget galt med netværkskommunikation. Men vi har lavet vores bankobjekt her. Og bankobjektet, det vil vi så gerne have, at det bliver eksporteret over netværket. Så derfor laver locate registry create registry på port 8000 bruger vi her. Eller lad os sige, lave en konstant port. Sådan her. Godt, og private, og vi skal også have et navn til objektet. Det kan det være bank, sådan. Og så ser vi registry, det er det vi laver her. Ja, sådan. Godt, og så vi er der bind name og vores bankobjekt. Nej, det er ikke det, vi vil. Sådan. Already bound. Så siger vi internal. Det burde ikke ske. Det hvis der er nogen, der har bundet noget til det samme navn, men det er jo
Vi har kun det her program, der bruger det her register. Så det burde aldrig kunne ske. Men nu skal vi fange exception alligevel, og så throw new error. Server terminated. Sådan. Godt, det er nu en server. Og vi kan jo lige printe ud her, system.out.println, det gør så her, og server running on port. Sådan. Vi skal prøve se. Ja, det er et andet sted. Den kører. Godt. Jeg stopper den igen. Lad os nu kigge op i bankcontrolleren her. Her vil vi gerne have valgt for en bank, vi skal have fat i. Og der kan vi jo sådan set helt fjerne det her. Så kan vi jo... Det kan være en god idé, men vi kunne godt, det vi har brug for her, det er, og vi vil egentlig bare gerne sige sådan her. Vi vil gerne sige locate, vi vil gerne sige registry er, eller locate registry dot remote dot get registry på en host. Nu prøver vi lige først her localhost, og porten det er så bankserver.port. Den skal vi så lige have her. Det var en fejl. De skulle begge to være public. Og det her er registry. Sådan. Og her har vi så, der kan ske mange forskellige exceptions her. Og det kan være lidt farligt med mange exceptions i en constructor. Så i princip så tit, hvis det er sådan noget netværk, så vil vi måske gerne initialisere det et andet sted. Så lad os i stedet for lave en public void connect metode, så den forbinder til en server. Sådan. Den kan smide exceptions. Og det er så, vi skal overveje, fordi vi har jo, hvis vi kigger tilbage her, vi er i kontrollaget, og vi har GUI-laget. Nu skal vi så overveje, at vi kan op i GUI-laget, kan vi håndtere fejl, og så poppe noget op, at der sker en fejl, eller vi kan håndtere det i kontrollaget her. Vi skal ligesom vælge en af dem. Det pæne i en fin applikation vil være at håndtere det op i GUI-laget, og skrive op, der gik noget galt, der var en kommunikationsfejl. Så lad os lige kigge på, hvad det vil. Hvis vi for eksempel er i GUI her, så er det hver gang vi kalder en action her, vil der kunne ske en fejl. Hvis vi lader det propagere op. Og så lad os prøve at gøre det. Så vi har connect her, som kan lave en remote exception, når vi på tidspunkt kalder den, og så siger vi så bank i bank er dot lookup, og det er så på den navn på det objekt. Og det kan også ske det kan give andre fejl også, hvis det objekt nu ikke findes derpå. Vores create action kan give fejl. Det lader vi den sende videre. Den der kan give fejl. Det lader vi den sende videre. Den der kan give fejl. Det lader vi den sende videre. Dem her, de kan også give fejl. Det lader vi dem også sende videre. Det er igen de her remote exceptions, som vi lader den sende videre op af. Og det her, det er jo så både noget af det gode og det dårlige ved Java, det er den måde, vi arbejder med exceptions på.
er vi tvunget til at forholde os til dem. I det her tilfælde, så har vi vores vi har vores netværkslag her, og så siger vi, at der kan masser af netværksfejl, der kan ske i kontrolobjektet. Dem håndterer vi ikke her. Dem sender vi videre op til det næste lag. Hvor vi så selvfølgelig er nødt til at håndtere dem nu. Og det kan vi se her. Hvordan der er masser af steder, hvor der nu kan ske fejl. Her der prøver vi at lave en JLabel ud fra et navn. Og der kan jo selvfølgelig ske en exception her. Og så skal vi jo, hvis det går galt, så er det hele dialogen her, som ikke bliver lavet korrekt. Og det minder mig om, det kan altid tage. Og hvis, så der putter vi, lad os se her, om det kan måske godt putte en, så det er måske god mening at sende den videre tilbage, hvis der sker et problem her. Når vi prøver at lave vores GUI her. Og det er nemlig den her, det er den, der åbner for den enkelte bruger. Hvis den er åbnet GUI'en, og der så sker en fejl, imens vi prøver på at gøre noget her, så er vi inde i en action-liste, og der kan vi ligesom ikke sende fejlene tilbage, fordi så ryger det ud til Javas GUI-lag, og den vil ikke se på, at der kan være remote exceptions. Så derfor har vi en try-catch på her. Og så kan vi så overveje, hvad skal vi så gøre, når nu vi er i vores GUI-program. Der kan vi jo printe ud, system error, der printe land, network error, plus 1. Og så kan vi jo, nu skal jeg lige huske, hvordan det er, man gør det. Dialog. Vi er klar på en eller ikke. Nu snyder jeg lige og kigger herind. I den projekt, jeg skal lige huske, hvordan det er, man spørger den, hvad det er, den skal forbinde sig til. Nej, det er ikke her. Klienten. Undskyld, jeg lige ved et øjeblik. Vi tager her, U38, chat TCP, sådan, chat server, chat klient, vi tager lige hello i stedet for. Og J-option pane, undskyld, den har jeg ikke huske. Ja, vi kan bruge til at spørge om ting. Jeg skal lige finde tilbage til det rigtige sted. Undskyld, vi klikker rundt der. Sådan. J-option pane dot show skal lige huske her. Hvis vi bare vil vise, at bare vise en besked og noget og network error. Sådan. Så det vi gør her på GUI-niveau,
undskyld, jeg skal læse rundt her, det er, at vi udskriver på konsollen, at der sker en fejl, og så viser vi brugerne, at der sker en fejl. Der er faktisk ikke så meget andet, vi sådan nu bare, eller man kunne måske forestille sig andre ting, men det er okay med at håndtere det på. Så får vi videre, at det gik noget galt. Og tilsvarende her. Lad os se her. Sådan. Og den her fikser vi også lige. Sådan. Har vi flyttet den ind i try-blokken, og så flytter vi den her ind i try-blokken. Så nu har vi et helt GUI-system her, som er netværkstolerant på den måde, det reagerer på fejl i netværket. Så nu skal vi sådan set bare have gjort det samme her. Her har vi de forskellige knapper, man kan klikke på. Så her har vi så den her, hvor der kan ske en fejl i, og så tror jeg lige, vi tager den samme fejlhåndteringskode, som vi havde før. Sådan. Og der kunne man jo godt ønske sig, at Java var lidt bedre til at kunne abstrahere over den her slags. Så man ikke skulle sidde og copy-paste tingene, som jeg gør her. Det er altid et dårligt tegn, men det er et af de punkter, hvor Java er lidt svagt desværre. Sådan. Nu har vi faktisk et program helt uden fejl her. Lad os lige kigge på, hvad der sker, når vi prøver på at starte den her op. Jamen, lige nu bare så laver vi en bank controller. Get instance her. Det er vores controller. Og når vi siger bank controller get instance, så giver vi os instans tilbage, og det er bank controller objekt. Og det bank controller objekt, det er her jo bare umiddelbart. Og man skal først kalde connect på det med et servernavn. Og vi kunne godt have gjort, så den gjorde det af sig selv, når den her single blev startet, men det vil så ske første gang, man brugte bank controller klassen, og det bliver lidt uforudsigeligt. Så det kan være meget godt at have en explicit connect metode, ligesom vi har her. Så lad os se på, hvornår vil det være passende at have den. Jamen det er det jo nok, når vi initialiserer vores GUI her. Og bruger vi kan lige se, om vi bruger vores controller til noget i løbet af... Nej. Vi kigger lige, om vi bruger controller. Den bliver brugt ind i de forskellige knapper her, men ikke ellers. Men lad os bare, når vi starter hele det her op, når banken er ved at starte op, så kan vi jo godt starte med vores J-option pane. Det samme som vi havde før. Nu fik jeg fundet den. Nede i hello havde vi klienten her. Så kan vi bede om et servernavn. Sådan. Og så kan vi sige controller.connect hostname. Sådan. Og det kan jo lave en netværksfejl. I det tilfælde, der skal vi skrive, at der gik noget galt, så system er print en anden network error. Sådan.
og option pane dot show message null og could not connect. Throw new error. Program terminated. Man kan også have kill system exit her, men nu bruger jeg lige throw new error her til at slå ihjel med. Godt. Så har vi den klar også. Lad os teste med det samme. Run as Java application. Og så får vi ud, vi kunne ikke connecte. Og vi skriver der netværksfejl og OK. Og så bliver den så slået ihjel med en error der. Okay. Lad os prøve så at starte vores bankserver. Godt, den kører. Og så kan vi så starte vores GUI her. Ja, application. Der er jo noget, jeg har glemt. Og det var ikke med vilje, jeg glemte det først, men der er noget, jeg har glemt. Det kan vi lige tænke over, om I ved, hvad der er glemt at lave inde i vores program her. Vi kan lige kigge tilbage her, fordi nu har vi lavet dem her til server proxy-objekter. Så hvad er det, vi mangler? Lad os prøve at se her. Godt, nu har vi så vores banksystem. Og jeg kan så lave her, bruger nummer 10, create user. Og der er en netværksfejl. Pokkers. Så lad os gå ind og se her. Marshall exception. Not serializable exception. Credential. Godt, jeg prøver at sende credential over netværket, men det kan jeg ikke. Bemærk, når nu jeg lige får stoppet det her, så skal jeg både huske at stoppe både client og server, sådan. Og så skal jeg gøre min credential-klasse serializable. Den skal jeg bare tilføje her. Når vi laver dem serializable, så skal vi huske hashcode og equals, men det havde jeg på i forvejen. Så er jeg sådan set fint at køre her. Run as Java application. Godt. Og så kører vi GUI'en her. Run as Java application. Localhost. Lav brugeren. User address code. Login. Godt. Hus. Sådan. Det er så en konto der. Og bil. Sådan. Har jeg kontor. Og så på konto hus kan jeg sætte nogle penge ind. Der gik noget galt her. Jeg skal skrive kontonummeret. Ja, godt. Number format exception er så ikke noget, jeg lige får fanget i mit program. Sådan. Så er den 1000 der. OK. Jeg kan bede om, at der skal renter til. Log ind igen. Og så løber renter på. OK. Og quit. Nu har vi så lavet det program til at virke over netværket. Vi har så to forskellige typer af objekter. Vi har vores credentials, som er serialiserbare, og som kopieres frem og tilbage mellem de to. Og vi har bank custom accounts, som er serverobjekter, proxyer. Så når vi er oppe på banken og arbejder med dem, så er det ikke, så bliver de ikke kopieret over, så ser vi dem bare lokalt. Jeg vil gerne lige gå lidt mere i detaljer med, hvordan det egentlig er, det virker. Så lad mig lige lave et rent billede her. Vi siger lige clear. Sådan. Og lad os nu lige lave lidt mere detaljeret her. Sådan. Så jeg må klippe på det her. Sådan. Godt. Så her har vi så vores server. Og her har vi vores client og client. På client, der har jeg jo det her bankcontrol-objekt.
Og bankkontrolobjektet, det har jo en reference, fordi det er jo på en lokal computer her, og det er Java. Hvis den har en reference til noget, som er det er jo så en iBank, så er det jo en instans af iBank her. Så vi kan skrive her. Nej, det bliver måske lidt grimt der. Sådan. Det er en iBank. Sådan. Og over på serveren, der har vi jo så vores bankobjekt. Og det er jo sådan, at nu tegner så en streg her. Sådan. Og så kan vi så også skrive, det er ikke den rigtige UML-stereotype her, men vi kan skrive forwards. Så når vi gør ting på den her objekt herover, så rammer det objektet her. Men hvordan virker det faktisk? Jo, vi har jo vores interface. Som hedder iBank. Det er det, som så er det skal jo gerne være et remote interface. Det er påkrævet for, at vi kan bruge Java RMI. Den er implementeret af en klasse her, som jo er den, der hedder bank, og som indeholder den funktionalitet, som bank nu har. Det er jo faktisk sådan, at banken jo skal være en underklasse af den specielle klasse, som jeg prøver med at snakke mens jeg skriver, som hedder unicast remote object, for at det virker det her. Så det er sådan det, vi har set indtil nu. Så den bank, der kører herover, det er et specielt objekt, der fungerer som server, og det er noget med at åbne et TCP-socket, og så kan den forbinde sig til den. Men hvad er det, der forbinder sig til det TCP-socket? Det, der sker over på klienten, det er, at der bliver faktisk lavet en ekstra klasse, som vi ikke ser. Det er en, som Java laver for os, som også implementerer interfacet bank, men som er en speciel en. I praksis, så det der sker i Java, det er, at sådan nogle spilklasser, de starter faktisk med navnet dollar. Så den kunne vi så skrive bank proxy. Det her med stedfortræderen. Og den bliver lavet automatisk af Java, uden vi behøver at gøre noget ved det. Eller vi behøver ikke gøre noget for os selv. Nej, det bliver ikke bedre af. Sådan. Proxy. Det er en, som Java RMI laver for os. Så det, der faktisk sker her, det er, at den her bankobjekt herover, det er faktisk sådan en bankproxy. Hvad gør en bankproxy? Jamen, den har en TCP-forbindelse. Så den her, I skal forestille jer, at banken her, den har et socket. Det er faktisk den her heroppe. Der har det. Den har et socket-objekt. Og det har den her også. Så ganske ligesom vi lavede TCP-forbindelse til at begynde med, for et par gange siden, så har de to klasser, de her sockets, og når man så kalder noget på bankproxyen, når man så kalder en metode på banken som login, så laver den en masse kode, en eller anden slags, som den sender over det her TCP-socket, som så kommer ind i bankobjektet ved hjælp af det her unicast-funktionalitet her. Og så kører den rigtige metode herover. Det er sådan noget, den kan. Den er unicast mode object. Og når resultatet bliver regnet ud, så sender den det tilbage over det socket
tilbage til bankproxy-objektet, som så kan give resultat tilbage til bankcontrolleren. Og det er sådan et proxy-objekt fungerer, og det er det, som Java RMI er bygget op over. Når objekter er serialiserbare, ligesom credentials, jamen så er det faktisk, hvis vi har et, det gør vi her har et credential objekt. Jamen hvis vi så gør noget, der får det herover, så bliver lavet en kopi af objektet herover. Så hvis det her objekt nu hedder A, så vil vi også kalde det A herover, for det er bare en kopi af, der er kommet herover. Hvor her er det en proxy, så bankobjektet her, B, det ligger kun her. Det her er en proxy for bankobjektet. Bankobjektet ligger her. Så det er noget andet, der foregår. Det vil Java RMI. Og hvis I stadig hænger på, så tak fordi I kiggede med.